Come on! Jump, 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 jump! Stoppen nu? Ja, den er stoppet. Må jeg spørge om noget? Ja. Du ved vel ikke, hvor der ligger en kiosk, hvor man kan købe sådan en Red Bull? Jo, over i 7-Eleven. Kan man købe dem der? Ja. De er stanksmæske gode til at komme i vodka. Ja. Har du prøvet det? Ja. Ja. Det er en sikker fest. Okay. Ja, det er en sikker fest. Du, Karma, stik lige over og køb en Red Bull til farmand. Det er Karma. Nu kører Karma. Det er Karma. Ja, det gør hun så tit. Det er sådan nogen, man kan få fra Australien.